Hej, velkommen til den her video her. I dag der vil vi bare præsentere os selv, fordi at vi vil faktisk sætte kæmpe stor pris på, hvis vi abonnerer til os begge faktisk. Hector, hvad er det nu din kanal, den hedder? Altså, Se det lige. Jeg hedder Hector V eller 2 W. Men altså hvis først, og det må se jer. Jeg går på Hector så kommer det bare. Så vil jeg bare spørge dig, om det foregår. Og min baggrund på det, det er sådan en durum. Det er en kebabrulle. Og hvis ikke hvad er en kebabrulle, så spørger os forældre, hvad fanden det er. Det ved de 100%. Ej, ikke lige for at være nederen, men hvis de ikke gør det, ikke? Så tror jeg fandme, de har ikke noget erfaring med mad. Nå, jeg hedder Frederik Sørensen. Jeg vil bare gerne være berømt. Ses.